og alt den slags. Men det gik ikke så godt, ikke for Ivan Olsen i hvert fald. Han kunne ikke huske, hvad bogstaverne hed. Han syntes, de lignede hinanden alle sammen, og når de stod i bogen, så de ud som myrer, der stod i lange rækker. Næsten alle de andre børn kunne lære bogstaver, og nogle af børnene kunne læse i rigtige bøger. Men Ivan Olsen kunne ikke læse noget som helst. Han sad bare og svedte inde i hænderne, mens han prøvede at huske, hvad alle de mange bogstaver hed. Læreren var ellers rar nok. Her er han. Han hjalp Ivan så godt han kunne, men det hjalp bare ikke ret meget. Det er så kedeligt at lære bogstaver, sagde Ivan til læreren. Kunne vi ikke lave noget andet? Næh, sagde læreren. I skolen bliver man nødt til at lære det, der står i bøgerne. Hvorfor det? Spurgte Ivan. Ja, sagde læreren, der står der vist nok i loven, og loven skal man jo følge. Kan du så ikke lave lidt op på loven? Spurgte Ivan. Næh, sagde læreren, jeg er bare et ganske almindeligt mand, som ikke kan lave op på noget som helst. Der var en skam, sagde Ivan, for jeg får vist aldrig lært alle de 1000 bogstaver. Nå, sagde læreren, så mange er der nu slet ikke. Jeg synes, det er ganske forfærdeligt mange, sagde Ivan og kiggede på bogstaverne, der mylrede rundt på papiret, som myrerne i en myretue. Alt for mange, synes jeg. Her kan du se bogstaverne myldre rundt for Ivan Olsen. Når Ivan Olsen så kom hjem fra skole, sagde hans far, herr Olsen, nå knæk, hvad har du så lært i skolen i dag? Sagde Ivan Olsen, ikke så der noget særligt. Hvad det har, råbte hans far, ikke noget særligt. Vil det sige, at I slet ikke har lært noget i skolen i dag? Ja, sagde Ivan. Ikke mig i hvert fald. Det er for galt, råbte hans far. Det er en skandale. Her går jeg og betaler skat i dyredomme, bare for at min søn kan gå i skole og lære noget og blive lige så klog og dygtig som sin far, og hvad, det ved jeg ikke, sagde Ivan. Og hvad? Prøv lige at læse den igen. Hvad får jeg for alle de mange penge? Det ved jeg ikke, sagde Ivan. Nej, men det ved jeg, skreg hans far. Jeg er en dum og uduelig søn. Han bankede sit hoved ned i bordet sådan. 1-2 gange. Hvad har jeg arme med det dog gjort? Råbte han. Du har nok slet over hovedet, sagde slået hovedet, sagde Ivan Olsen og gik sin vej. I skolen havde børnene sommetider gymnastik. I gymnastiktimerne spillede pigerne bold og dansede til musik, men drengene dansede ikke. Drengene i den skole skulle nemlig lære at strække og bøje deres arme og ben på, så deres muskler kan blive større. De skulle også klatre i ribber, lige som aber, og de skulle springe buk. En buk var en stor firkant kasse på 4 ben. Ivan Olsen var bange for at klatre i rebene og springe over. Prøv lige at kigge på den igen. Ikke rebene, men ribberne og springe over på bukken, for han var bange for at falde ned og få næseblod. Ja. Mikkel, når du nu sidder og læser derhjemme, hvordan læser du det så egentlig? Jeg læser det højt, eller inde i mig selv. Er det sådan lidt forskelligt? Nej, jeg plejer at læse det inde i mit hoved. Ja, og hvad når du har gjort det, og så?
Så går jeg og siger til mor, og spørger til min mor, hvad det handler om. Hvad det handler om? Mm. Kan du så huske, hvad det handler om? Det plejer jeg. Det plejer du. Hvad handler det om, det du lige har hørt der? Eller har læst der? Det handlede om, at han ikke kunne lære bogstaverne, fordi de gik rundt som myrer i en myretur, og hans far blev da rigtig sur. Og han tørte ikke at springe over den der bog på ribberne og alt sådan noget. Nej, så det er det, den handler om. Ja. Hvad for nogle bøger læser du ellers ud over den der? Altså, jeg er i gang med Jakoberne nu. Okay. Men du pauser lige fra dem lige nu? Ja. Ja. Men dem kan du godt lide at læse? Ja, Ja. Hvorfor kan du godt lide at læse dem? fordi de er spændende. Det er spændende. Så er det den slags bøger, at det skal være. Ja. Fint. Er det det? Godt. Ja, det. Mikkel, når I nu sidder og har dansk, Mm. og I sidder og arbejder i dansk bog, Mm. skal du så nogle gange selv læse, hvad der står, du skal gøre, og så bare arbejde? Har du prøvet det? Det kan jeg ikke helt huske. Det kan du ikke helt huske. Ja. Nej.